hvor der kommer til at ske, det er, at nu kan I se, at vinden den kommer jo herfra, så de ligger sandsynligvis sådan her på hjulet, en anden, ikke? Når det er, vinden kommer derfra. Gør de den anden vej, så prøv at lægge på hjulet, det er det, det drejer sig om. Jeg vil tro, at Jesper Hansen er nok det svageste led, de har. Så efter 5 minutter, 10 minutter, 10 km, så lang tid som muligt, så når vi nok til det punkt, hvor Jesper Hansen skal begynde at sidde over, som det hedder. Og det vil sige, at han tager ikke længere føringer. Så ligger han sidst. Og det vil sige, når han på tidspunkt er frem og fører, så slår han ned ligesom alle de andre, og så videre, og ligger sig sidst. Så rykker de op, så de ligger efter hinanden, og så ligger de fører. Fejle, og efter ham? Så kører han ikke. Nej, det gør han ikke. Ja. Det der sker, når Fejle har ført, så giver Jesper Hansen plads. Okay? Og en ny mand, Fuglsang fører. Hvis nu Fuglsang fører, og fører stadigvæk til samme sted, Kanker fører stadigvæk til samme sted, så er der lige pludselig, ikke plads til Jesper Hansen længere. Så det vil dermed sige, hvis Kanker ikke trækker herud, og trækker hele holdet med ud. Så kan vi ikke gøre Jesper Hansen med. Det kunne være en årsag. Og hvis ikke tænker sig om, og de agerer måske af bilen, så ender Jesper Hansen ud i gruset. Og så er der ikke plads til ham, så ligger han for vind. Så hele tiden bruger man vejen, også alt afhængig af, hvor vinden er. Hvis vinden kommer fra front, så ligger holdet mere sådan her. Men lige prøve at trykke på totallet op, så har vi hold, der om nogen forstår at køre den her holdtidskørsel. Nu ved vi ikke helt, hvad rækkefølger med den. Hvad er det, de gør? Altså, er det fordi, de har så meget rutine, eller hvad er det, de kan, som de andre kan? Først og fremmest, så tror jeg, de træner meget mere end de fleste. Team Sky her. Det er Team Sky, ja. Ja. De har et rimelig homogent hold til det her hold, for ingen tvivl om, de vil køre utrolig stærkt. Men selv et hold som det, det kræver også mere disciplin, når de kører det her. Fordi, at, som jeg nævnte før, hvis der er en, der tager for hårde føringer, eller på en stigning, giver lidt for meget gas, så kan hele holdet eksplodere. Hvad tænker du, at Astana, hvis nu skal vi lige så gå på dem igen, hvad tænker du, deres hovedudfordring er på sådan en holdtidskørsel? Ja, deres hovedudfordring, det er jo altså at fordele kræfterne sådan, så man får det bedste ud af de svageste led. Det vil sige, Jesper Hansen, som er, må være det svageste led, han skal bruges maksimalt, altså alt, hvad han overhovedet kan bidrage med, så længe han kan gøre det. Det er udfordringen for til det.